Hej, kære facebook sputnik uh, twitter se jer lige nu, yes. der vil Jules Sangberg og jeg eksklusivt give dig en sneak peek ind i en verden, du aldrig har været inde i før. Det er uh, kulisserne til Weekend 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 Weekend, som er et nyt program, som sender her på TV2, og det gør det fra uh, lørdag kl. 10 på lørdag den 11. november. Og Julie, det sender for samme studie som os. Ja, det gør det mm. Og hvad ser vi her? Jamen, vi, vi ser simpelthen kulisserne ja. til Weekend Weekend. Det ligner øhm, jo, det glade køkken inden for uh, The Crazy Kitchen. Hvad det hedder inden for Tivoli? Jo, jo, jo. Der, hvor man smadrer ting og sager. Men det kan <laughs> være, det er det, de skal ud i. Det er Sara Bro og Christiane og uh, Felix Schmidt. Og jeg kan sige, at, jeg, har været med, med Og du har været med. Og det var rigtig, rigtig hyggeligt. Det er fedt, Anders. Her sidder Mille så uh, helt frisk, og I vil gøre. Så kører man herover, og uh, her sidder, det ved jeg simpelthen ikke, hvad er for nogle mennesker, der sidder der. Men det er altså nogen... Det er en del af mit entourage. Jo, ja, det er det, det er faktisk. Det. Ja. ja. og den anden side, det er uh, Anne. Anna er der ikke engang. Jo, Anna sidder der. Undskyld, hun sidder bag kameraet. Kan man ikke se Annes søster? Stine, ikke? Sofie. Sofie. Ah, pis. Undskyld, Sofie. Uh, Anna Anne lærer med til at lave Godmorgen Danmark. Det er sagen udkommende. Og den anden, det er en, der bare er kommet ind. Uh, og det her ved <laughs> det jeg... Det er Nina. Undskyld. Ja. Det her ved jeg simpelthen ikke, hvad Nej, ja, øh, det, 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 er ja. måske den del, de mangler, inden vi går i gang. Ikke? Ja, det er faktisk ret i. Det er kobøjderhjørnet. Hvad skal der ske der, Anders? Jeg ja, aner det, Julie. Jeg aner det simpelthen ikke. Er det dig, der har døbt det kobøjderhjørnet, eller har du hørt det omtalt som kobøjderhjørnet? Vi har døbt det kobøjderhjørnet i aften. Okay. Fordi der er mange, der har spurgt, øh, når de sidder og ser natholdet, hvad er det, men når man sidder og vært, så kigger vi jo ind i et kamera. Ja. Øh, men hvad er der, det er bag kameraet? Og det er altså alt det, I ser her, hvis ja. vi ikke kan få det igen. Ja, og så kan du panorere rundt i en stille og rolig der og så bare lade det køre hele vejen rundt til os, så man ligesom kan få en idé om. Det er altså alt det, vi kigger på, ja. og nu om et øjeblik, så er alt det. God weekend! Eller weekend, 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 når de optager kommer til at kigge på. Det er lige præcis. Ej. Jeg, jeg synes, det var en fin panorering. Det er, det er det? years and years and showbiz. Hedder det en panorering, Jean? Det hedder panorering.